Velkommen tilbage til anden del af det her med at få en XHTML-skabelon eller flere XHTML-skabeloner lavet om til en Concrete 5 skabelon-løsning. Vi så på i tidligere film, hvordan man fik lavet sin fornuftige mappeindbygning eller mappeopbygning, og hvordan vi fik skilt de relevante filer fra hinanden og fik dem gemt i det rigtige format, som er PHP. Vi skal nu se på i den her del, hvordan vi får lavet noget dynamisk, sådan så Concrete 5, når engang det kommer derover i, også kan forstå, hvad det er, vi gerne vil fortælle den. Så for at gøre det, så bliver vi nødt til at lave nogle små kodeændringer til noget af det, som vi allerede har lavet i HTML. Lad os starte med header PHP, som jo er den fil, der bliver inkluderet på alle sider, uanset om det er default, full, eller left sidebar, eller view. Herinde, der skal vi have lavet noget, som har en forholdsvis stor relevans. Det første, vi skal have lavet, det er, at alt det, vi gerne vil have, der kommer ud fra Concrete 5, når engang det hele kommer op og kører på den løsning, og som er dynamisk, det er jo det, som skal ende med at blive skrevet ind her i vores header-fil. Så derfor bliver jeg nødt til at gå ind og så slette alt, hvad jeg har af metatags og deslige herinde, fordi det skal jeg ikke bruge mere. Nu skal jeg i stedet for have skrevet en hel masse PHP ind, som tager hånd omkring det her med dynamikken fra Concrete 5 og så over til vores HTML-skabeloner. Husk, det er vigtigt her, at min fil den har en extension eller en endelse, der hedder PHP, men ellers så kan jeg ikke få lov til at gøre det følgende her. Så jeg starter med at skrive PHP. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg fortæller mine skabeloner her, at de skal loade et element, som ligger i Concrete 5, som ender med at skulle spytte noget relevant kode ud for os. Og det element, det hedder... Nu skal jeg lige stave under lige her. Det hedder header required. Så jeg skriver lige her header required og slutter mit PHP af. Så jeg starter ud med at skrive PHP, og så skriver jeg load det element, og her har jeg lavet kolon, 2 gange kolon, load det element, der hedder header required, altså en påkrævet header. Og så slutter jeg mit PHP af her ved at lave et PHP sluttag. Sørg for, at loader står med stort L. Så langt, så godt. Så hernede, hvor jeg har mit style sheet om linket til min fav-icon, der bliver jeg også nødt til lige at skrive lidt mere ind her, for at få gjort noget relevant. Mit fav-icon, det ligger jo i roden herude, sammen med mine filer herude, så derfor skal jeg ikke angive nogen sti ind til. Jeg skal simpelthen bare have skrevet noget PHP ind, sådan så den ender med, i forhold til Concrete 5, at kunne genkendes. Så jeg skriver her, mindre end, spørgsmålstegn, lige med, og så laver jeg en variabel, der hedder $this, og så fortæller jeg, at den variabel her, den skal hente stien til mit tema. Så get theme path, og slutter min PHP af. Sådan. Så jeg starter PHP, og jeg slutter PHP. Derimellem så siger jeg, nu skal du hente en variabel, som hedder, eller ikke en variabel, men en sti, ved at skrive variablen get theme path ind. Og så slutter jeg lige af med at skrive skråstreg, så den kigger ned i min mappe. Så skal jeg kigge på mit CSS. Så for at
Concrete 5, en gang når jeg får smidt det hele op i Concrete 5, skal have genkendt stilen ned til mit CSS, så bliver jeg nødt til at skrive noget ind her. Så derfor skriver jeg her, mappen CSS får jeg lov til at blive liggende, og så skriver jeg her PHP, PHP, skal jeg lige flytte den her, echo, igen variablen tager ind, eller jeg tager en variabel ind, og den her gang er det en variabel, der hedder getStyleSheet. Sørg for, at stylesheets begge steder, hvor der står S, starter med stort S. Og så en parentes og en enkelt pling. Og så slutter jeg af med en enkelt pling her. Og så slutter jeg min CSS ind. CSS af. Jeg slettede lige semikolon, fordi der er ikke behov for dem. Så nu har jeg skrevet her, at mit stylesheet det skal blive hentet, og det stylesheet jeg har, det ligger i mappen CSS. Det kan vi lige se. Det ligger ude i mappen CSS. Sådan. Og så skal jeg hente stylesheetet ind. Det var det for header PHP, så nu gemmer jeg. I hvert fald, hvad der lige praktisk skal ske. Men nu er det jo sådan, at vi kan godt på et eller andet tidspunkt måske komme ud for, at der kommer uvedkommende gæster ind og får lov til, eller i hvert fald ønsker at gerne komme ind og se, hvad det er, vi har liggende i vores filer. Så for lige at, gøre sådan, at man ikke kan komme ind og se, hvad det er, jeg har liggende, så bliver jeg nødt til at lave noget PHP, som lukker alle folk ude. Og det laver jeg her. Så jeg laver lige en kommando, som siger net c5 execute or die og så skriver jeg her access denied. Og slutter min PHP her. Sådan. Det vi har gjort nu, det er, at jeg har defineret, at når C5 bliver eksekveret, så er der ikke nogen, der skal have lov til at komme ind og kigge i den her fil, der hedder header.php. Jeg tager og klipper den her fil, eller den her lille PHP-kode her, fordi at over i min footer, som også indeholder lidt information, skal den her også være. Sådan så jeg i hvert fald afholder folk fra at komme derind og kigge også. Så gemmer jeg den, og jeg lukker header.php. Så skal jeg her på min default, have hentet header.php ind. Så derfor bliver jeg nødt til at skrive noget information ind her, som henter header.php. Og det jeg skriver ind, det er, at jeg vil gerne igen lave en spærring, så folk ikke kommer ind. Bemærk, at C og de resterende bogstaver her, de står med stort. Ellers så fortolker Concrete 5 ikke dette korrekt. Så jeg skriver lige her.
access denied. Og fordi jeg nu står på den, der hedder default POP, så laver jeg lige den her variabel, der hedder this, som tager og putter nogle ting ind. Og det den i det her tilfælde skal, det er, at den skal inkludere en fil. Og den fil, som den skal inkludere, det er jo vores header element. Så derfor bliver jeg nødt til at kigge ud i mappen, elements, og her finder jeg så header.pop. Så hermed har jeg nu sagt, at jeg vil holde folk ude fra mappen, eller fra min fil her, samtidig med, at jeg vil inkludere min header.pop. Sådan. Og så slutter jeg min POP hernede. Og det samme gør sig så gældende hernede, hvor jeg har min footer, hvor jeg så også skal have inkluderet min footer sidenhen, kan man sige. Igen, så tager jeg og laver noget, som henter en include-fil, og den include-fil, vi skal have hentet, det er jo så footer.pop, som ligger i mappen elements. Det her, det tager jeg så lige at kopiere, fordi det skal smides ind på samtlige af mine sider. Og sådan så vi i hvert fald holder uvedkommende gæster ude på den her facon. Og det samme gør jeg lige med min include her i bunden. Kan man til at trykke noget forkert der. Include den der også, og include den her på. Og så gemmer jeg, og gemmer, og gemmer, og gemmer. Så, nu har jeg fået lavet mine inkluderinger, sådan så jeg nu kan gå i gang med at lave noget indholdsredigering her. Og det vil vi kigge på i næste film. Så sørg for at få lavet jeres kode korrekt, og bemærk, at der er forskel på store og små bogstaver. Det var det for nu. Jeg håber, at vi ses igen i del 3.